sendte mig dræberblik. Sådan i rigtig meget dræberblik. To gange endda. Jeg er kommet hjem for arbejde, og det var en dejlig vagt, bortset fra, at jeg havde en kunde, som var ikke særlig sød. Selvom jeg virkelig prøvede at gøre alt for at hjælpe personen. Men udover det, så har det været en god vagt. Mens jeg var på arbejde, så fik jeg en besked om, at mine høretelefoner er kommet. Så de er lige her. Hvis I så mit julegavehaul, så fik jeg et par Marshalls høretelefoner, men de var desværre bestilt i brun, og jeg vil gerne have mine sorte. De er kommet nu, så jeg tænker, at jeg laver en unboxing, men det bliver nok først i overmorgen, for jeg vil gerne gøre det, mens at jeg har ordentligt lys på mit værelse. Så vil jeg bare lige give en update på den her bog, for jeg færdiggjorde den nemlig i går. Jeg sagde min sidste vlog, at jeg vil give en opdatering på, hvad jeg synes om bogen. Jeg tror, at jeg vil give den 3,5 ud af 5 stjerner. Jeg havde ingen idé om, hvad at bogen rent faktisk ville handle om, så jeg havde ingen idé om, hvor den sådan ligesom ville bevæge sig hen. Overordnet, så synes jeg, at det var egentlig sådan en meget fin bog, men den er meget anderledes end den genre, jeg normalt læser. Fordi normalt læser jeg sådan noget fantasy, dystopisk, overnaturligt noget, og det var der ikke rigtigt i den her. Men sådan, jeg kedede mig ikke der at læse den. Det var ikke fordi, der var sådan nogle passage, hvor jeg bare tænkte, det var mega kedeligt. Så selv der, hvor der ikke nødvendigvis der skete så meget, så synes jeg ikke, det var kedeligt at læse. Så på den måde kunne jeg godt lide den, og jeg synes ikke, at det var sådan at komme igennem. Og der var helt klart også nogle plot twists, som jeg ikke havde set komme. Der var også nogle af mig, hvor jeg var sådan, det må være, og så havde jeg ret. Men der var også nogle af mig, hvor jeg var sådan, gud, den havde jeg ikke set komme. Hvis man googler på den, så står der, det handler om sådan noget venskab og kærlighed, identitetsteori og mor og sådan nogle forskellige ting. Så hvis det er noget, der interesserer, så kunne det være, at I skulle læse den. Billeder med brødkartoner. Wow. Det er det her, vi er taget afsted for, ikke også? Ja.
hyggelig dag med Julie. Jeg bare lige hurtigt vise nogle ting, jeg købte, da vi var ude og kigge i butikker. Så vi var også sådan en grene. Og jeg har købt rigtig mange af de her ting, som jeg lige vil vise. Så det her, det er krebpapir, og det er fordi, jeg så her den anden dag nogle billeder ind på Instagram af nogen, der solgte blomster, der var lavet af krebpapir. Men så så jeg også priserne og tænkte, det kan jeg nok lave selv. Eller det vil jeg i hvert fald gerne prøve at lave selv. Jeg ved ikke, hvor svært sådan noget er. Måske det er vildt svært, at jeg kan overhovedet ikke finde ud af det. Måske er jeg mega god til det. Så jeg har købt krebpapir i sådan en. Den er ikke hvid rigtig. Den er mere cremet i en mørkegul, lysegul, lyserød, lyseblå, lyselilla og grøn til stilken. Og så har jeg købt nogle metal tingedutter til stilken, eller hvad man skal kalde det. Det kommer I nok til at se, at jeg laver på et tidspunkt, enten i en vlog, eller måske en video for sig, hvor jeg prøver at lave dem. Men ja, jeg glæder mig ret meget til at prøve det. Det bliver nok ikke lige i dag, men ja. Det bliver spændende. The choices I have made and doubt the life I've chosen for myself. I wonder how it would pan out if I stuck to the status quo and stayed in England. Never know, but when I see my friends, I see them with this golden glow. It seems they can touch the rainbow. I guess I'll never know, never know, never know. Would that be me if I stayed in my city? Often we're reminded to enjoy each day and find. Yeah.